I aften er der kæmpe fest i Svendborg. Her bliver årets mest populære film og skuespillere nemlig fejret til den årlige Svend-uddeling, hvor det er publikum, der bestemmer, hvem der skal løbe med priserne. Og Martin Mulvad Ernst, du er med til festen i Svendborg. Er priserne blevet uddelt? Nej, det er de faktisk ikke endnu. Prisshowet er lige akkurat gået i gang, så vi er alle sammen her på Krøyers Have i Svendborg meget spændte på at se, hvordan priserne bliver fordelt. Og det er både publikum her i Krøyers Have i Svendborg jo meget spændte på, men også alle de nominerede filmfolk og skuespillere, som står klar, de er også selvfølgelig også meget spændte. Blandt andet går jeg ud fra, at du er lidt spændt, Anders W. Bertelsen. Du er også nomineret. Du er nomineret faktisk en af de allerfineste priser. Årets mandlige skuespiller for film, din præstation i filmen Rose. Hvad vil det betyde, hvis du vinder? Jamen, det er da en kæmpe ære. Specielt fordi det er en publikumspris, så det vil da være en kæmpe ære. Det er jo en film, som jeg er virkelig glad for, og det er en meget personlig film for Niels Arden, og jeg kender jo Niels' familie, og kendte dem i 30 år, Ja, hvordan var det hang sammen? Altså, du har jo tidligere lavet film med Niels Arden Oplev, og du har også været instruktør sammen med ham. Og så kendte du hans familie, som hovedpersonen er bygget over. Ja, altså jeg har jo kendt, som sagt, Niels næsten 30 år. Og det er jo en film, som Niels har gået og brygget på i mange år, og gerne vil skrive om sin søster. Og nu kom tidspunktet endelig. Det er jo noget, man skal modne sig op til, og det var han så den her gang, og jeg synes, det var en ære at få lov til at spille hans svoger. Du er inde på det her med publikumsprisen. Altså, hvordan gør det anderledes, at det er publikum, der giver prisen? Jamen, altså, vi laver jo film for publikum. Man laver jo egentlig ikke film for at få priser og sådan noget, men man laver film for, at publikum skal gå ind i biografen og have en fantastisk oplevelse, få noget med hjem, enten blive underholdt, eller få noget med hjem, man kan tænke over. Så derfor er det jo en ære, at det er publikum, der ligesom vælger pris, hvem der skal have priserne. Vi må se, om du vinder. Det ved vi lidt senere. Tak skal du have. Og vi skal også lige om lidt møde en af de lokale filmhelte her fra Svendborg, Nanna van Dørs, som i en alder af 20 år faktisk er rimelig rutineret filminstruktør. Hende skal vi tale med lige om lidt, men prøv lige at se et klip fra hendes seneste film. Men den flyvemaskine flyver uanset om du sidder inde i den eller ej. De smider mig ud lige så snart jeg tænker selv. Vi to, vi kan godt klare det her, det. Jeg er sgu da ikke imod den grønne omstilling. Du er jo imod den grønne omstilling. Politiet har lige haft ringet til mig. Liv, du skal ikke gå nu. Liv. Jeg kan intet gøre, hvis jeg ikke får flertal, og hvis jeg ikke bliver valgt næste gang. Vi bliver nødt til at kæmpe, hvis den her verden, der skal bestå. Jeg bliver nødt til at anmelde det her, det ved du godt, ikke? Ja, Anna van Dørs, vi har lige set et lille klip fra din nye film, som faktisk har haft premiere her i Svendborg. Altså, hvad er det for en filmfest for dig? Jamen, det er en stor filmfest. Det er jo Svendborg, og det er... Jamen, film er jo skrevet til Svendborg og forankret i Svendborg, så det var da helt rigtigt, den skulle have premiere her. Det var det allerbedste sted, den skulle have premiere. Og den så kører videre i Odense, det er jo fantastisk. Altså. Det er en kortfilm, der hedder Klimakrigeren, og jeg kan også forstå, at du faktisk har lavet den på en bæredygtig måde. Altså, hvad mener du egentlig med det? Jamen, vi har arbejdet efter 5 fokusområder, og en klimaansvarlig har blandt andet sørget for lokal vegetarmad, at elbilen er den, der transporterer vores udstyr, alle kostymer og secondhand, og ligesom helt fra, altså også til premieren, der skulle vi have rigtig glas og ikke plastikkrus. Så det er at tænke alle de her små ting ind og sige, hvad gør vi det på den mest bæredygtige måde. Så ja. Du er som sagt i gang. Du har faktisk flere film allerede på din samvittighed. Sådan en fest som i aften, hvor der er filmstjerner, og der er publikum tæt på, og der er en masse filmstemning. Altså, hvordan føler du dig som en del af det her show i aften? Jamen,
Altså, fordi den har premiere på Svend, så føler jeg mig som en del af det, men det er da stort, og så lige pludselig står man side af Lars Mikkelsen, altså skal man lige vende sig til. Men jeg synes, folk er så søde og spørger ind og siger hej, og jeg synes, man kommer rigtig langt med et smil. Altså, så jeg føler mig meget velkommen. Hvad bliver fremtiden for dig? Skal vi nu se dig også næste år igen? Ja, altså jeg var her jo sidste år og snakkede om bæredygtig filmproduktion, og jeg har filmpremiere, så jeg vil da meget gerne tilbage. Men jeg vil rigtig gerne lave serier i fremtiden, så jeg håber, at det der, I kommer til at se mig som serieinstruktør. Og så bliver vi jo spændende at se på Odense Filmfestival. Om den vinder den danske konkurrence, så kommer det jo også til at have kæmpe betydning, fordi den netop er også kvalificerende. Vil du have din base her i Svendborg, eller kommer du ud i verden? Eller hvad kan vi regne med, at du bliver her? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg holder rigtig meget af Svendborg, og elsker at lave film her, så jeg tænker, at jeg bliver her lidt endnu. Og så vil jeg gerne også til København eller Aarhus og producere. Men jeg har da snakket med mine veninder om at starte et kollektiv her og vende tilbage, når vi bliver voksne. For jeg synes, der er så mange historier, der skal laves på Fyn. Altså, så jeg er slet ikke færdig med Svendborg. Held og lykke med filmen, og fortsat god fest.